Hej alle sammen. Jeg har ansøgt om at blive mentor i Team Danmarks nye mentorprogram. Så, næsten klar. Jeg glæder mig meget til at dele ud af min viden og erfaringer som eliteatlet til den næste generation. Og så glæder jeg mig også til at blive klogere på mig selv i løbet af programmet. Så jeg håber, at der er en hel masse af jer andre dygtige Team Danmark-atleter, som vil ansøge programmet og være med.